Det er vigtigt, at alle, der har stemmeret i dette land, går ud og stemmer til det forestående valg. Det er det af flere grunde. For det første vil vi gerne have en folkeafstemning om den omdiskuterede Lissabon-traktat, som ikke alle mener, at vi bør have her i Danmark. Det var sådan, det så ud som om, at vi kunne få den folkeafstemning, fordi alliancen var gået ind og sagt, at nu ville de gerne være med til at støtte det, og så havde der været stemmer nok til at få folkeafstemningen igennem. Nu har alliancen åbenbart fået en aftale med den siddende regering. Ingen ved, hvad den går ud på, men i hvert tilfælde så er de trådt tilbage fra deres løfte om folkeafstemning. Der er også andre ting, det er meget, meget vigtigt at få skaffet sig af med den blokpolitik, som ubehageligt har hærget dette land i de sidste 6 år. Der er mange andre grunde til det. Det er også, at vi får gjort op med den globale opvarmning og den fare, der måske truer os i den nærmeste fremtid. Jeg tror, det er meget mere nødvendigt, end vi tror, fordi naturen er begyndt at vise tænder, og det vil altid være naturen, der sejrer. Det bliver ikke os. Prøv at se på, hvordan det foregår ude i den øvrige verden med oversvømmelser og mangel på drikkevand og diverse ting og sager, og folk kan ikke få noget at spise, og høsten bliver ødelagt, og det er det også begyndt på her i Europa. Vi kan se, hvordan brødpriserne og alle andre priser stiger på fødevarer, og det er fordi, der bliver mindre og mindre af dem. Hvis ikke vi gør noget ved det, ved den globale opvarmning, og gør det snarest, så ender vi alle i en katastrofal situation. Ingen ved, hvad der kan ske, men der er for mig ingen tvivl om, at vi er tæt på vej ind i et meget, meget alvorligt dilemma. Naturen overgiver sig ikke, men naturen vil altid vinde, og vi må stoppe med den der grådighed, som vi udviser i denne her verden. Vælg nogle mennesker, der er demokratiske og som kan sidde i dette folketing og gøre de ting, som vælgerne gerne vil have. Og husk, at det er vælgerne, der er chefen, det er vælgerne, der bestemmer. Ha' et godt valg.